Bare sig til, hvis I er mod, at jeg vil det optage. Lav en dokumentar, bare tæ, siger, hvis det, I er imod det her. Det er for, at I kan lave det som privat. Undskyld, bor I her på Christiania? Må jeg stille nogle par spørgsmål omkring de aftaler? Bare jeg skal få. Så nu peger jeg kameraet væk fra dig. Okay, hvad synes du om den aftale, der bliver så vedtaget? Altså for nogle uger siden. Hvor langt har du boet her? 10 år. Det har ikke gjort nogen forskel endnu, rigtigt, synes jeg. Tror du, I stadig bliver egalitærisk, altså i princip? Det ved jeg sgu ikke. Okay. Er du glad for, at det bliver ikke nogen flere ballade, måske? Ja, det er jo derfor, vi blandt andet er her. Ja. For at have et fredeligt samfund. Og tror du, det fortsætter? Ja, det tror jeg. Okay. Jeg vil ikke genere dig mere. Tusind tak. Ha' en god dag. Okay.